Nej, nu skal vi lave noget candy floss. Og det bliver fedt. Og man starter bare med lidt sukker. Og så drejer man den bare rundt. Ja, så gør det. Jeg vil faktisk lave min. Okay? Ja. Jeg laver så min. Og vi ser, der kommer ikke så meget ud sådan en her lille maskine, så ja, man skal lige have lidt tålmodighed. Hvis man ikke har særlig meget tålmodighed at købe den maskine, er det en meget dårlig idé. Så er det bare sådan en totalt sur røv. Nej! Skal jeg så min ven med i billedet? Eller så kun mig? Og I skal bare lige vide, i den der reklame, man ser med det der candy floss, hvor de laver sådan noget lort candy floss. Der følger ikke det der fucking... Har du overhovedet en YouTube-kanal? Nej. Men der følger ikke sådan noget farvesukker, man kan proppe i. Og man må heller ikke kunne få et farve i sukker og blande det og putte noget i. Så går maskinen i stykker, og det har jeg gjort. Men min mor nå lige at fikse den. Så er det fucking noget, hvis I gør det med de røvhuller. Så hør efter, hvad vi siger. Det får I fandme frem med den steg. Ja, den pande, jeg har, mand. Så kylder jeg ind, når I sover. Og I må heller ikke stikke fingrene ned i. I skal ikke lytte på. Hold kæft, I skal lytte på mig. Jeg er den gode person. I må ikke bruge nogen dele fra kroppen. Ikke nogen dele, heller ikke manden dernede, vel? Eller jeres pumbuler. Ja, så skal I bare lige vide. Tror du ikke, der skal lidt mere sukker i? Man får candyfloss op i næsen. Hvor lang tid tager det lige at lave den? Mamma? Det er lang tid. Okay, men det kommer hurtigt på, når man lige prøver det her ned. Og så hvor hurtigt det kommer på. Ja. Og det ligner noget at komme spændt, og det er det ikke. Det er sgu kun nok have mange rødkopper. Så jeg synes ikke, nu er jeg færdig. Og jeg sagde ved at være. Så skal det godt lige gå i den time til en halv. Nej, jeg fik lidt så mange gode halvjokes. Ja, vi begge to er lidt skøre. Se, han er lige slået sig på en pande, som der ikke engang var tændt. Den må heller ikke særlig springfarlig. Er I sikre på, at vi køber sådan her? Nej, I fandme en bombe, jeg er ikke sikker. Vi ligger ude på YouTube, ikke? Hvornår finder den færdig? Jeg er til nu. Nu! Er den færdig? Nej, vi skal lige have lidt form på ballerne. Jeg har hvornår det færdig, men det tager ordentligt lang tid. Ja. Er den færdig nu? Så er vi færdige, damer og herrer. Så skal jeg lige have slagsen og så på sukker i. Og det smager pisse godt. Det er lige fucking lavet lortefjælde til. Det er faktisk godt, men det smager røv. Ikke så meget sukker i ad gangen. Og lige skynd dig at tage det der, skynd dig at tage det der lag. Nede i sådan en her lille bold. Og jeg kunne søge mig at sætte noget ned i. Og så lige have candyfloss, fordi det skal jeg skal heller ikke tage det her candyfloss på den.
Og det er rent sukker. Og det er ikke sukkerfrit. Er den snart færdig? Det er snart. Så er jo lige, man kan gøre de der store. Du kan marke i chili, ikke også? Jeg har haft en, der var så høj her, ikke også? Jeg gjorde den til sådan her lille klub. Det er så helt utroligt. Det er ikke noget grund til, at det her. I like that. I like this. Det er bare fordi vi har 2 kameraer på den her side. Ja. Jamen derovre, det er min telefon. Og den her, det er Elias' telefon. Så jeg tager på 2 telefoner. Godt gået, Elias. Og der løber kagenførstikker sidder, så der faktisk tænder nogle gange. Men det er meget godt produkt. Det er Candy Floss ting, mennesker eller andet af nogle mennesker. Jeg er lige så snart færdig. Og så ser vi den her video lige nu. Ej, jeg kan lige lave det. Og husk nu at proppe æg i maskinen. Ellers går det ikke særlig godt. Færdig. Ej, I skal altså ikke proppe æg. Ja, Det var så med Candy Floss. Ja, det var så også Candy Floss. Mustache. Og jeg har et